Erik Ponti. Ja. Har du altid gået her på Solbakken? Jeg har gået på en stopbrok i Stockholm. Hvad var forskellen? Hvad er forskellen her og på den gamle skole? Den bra skillhet er läraren slår en här och där är en swimmingpool. Den dåliga skillhet är här uppfyller studenterna varandra. Det är inte så bra. Hvad mener du med det? Det är en fråga jag inte kan svara på. Hvorfor flytter du til kostskolen? Jeg har et problem. Hvordan foregår timen? Er du dygtig i skolen? Timmar är bra och min simmarlärare älskar mig. Om du vill bli skicklig, måske du koncentrerar dig om dig själv. Men jag vill bekomma på en önske. Så jag försöker bara säkerna. Men jeg måste gå nu sidst. Her sidder vi så med Erik Pontis far. Hvordan er Erik? Jeg har træproktar. Erik er uforskamt og savner disciplin og respekt. Men lillebror er undervarbar. Hvorfor er Erik forskammet? Han er uansvarlig og savner disciplin og respekt. For rigtig gammel som mig. Jeg snakker med Erik, og han har sagt... Vandrer. Og han har sagt, at han havde nogle problemer. Er det noget, du kender til? Det er ikke en svær fråga, at han er uforskamt. Men vi jobber på det. Det er bra, at jeg er her.